studietur, vi skulle til Berlin. Stilet. Det var ret stille. Det var faktisk en af de fedeste ture. Det var sådan, fordi det var første gang. Det var ikke, fordi vi lavede så meget. Men det var 9. klasse, og der var gået 2 dage. Så skrev min far til mig, har du seriøst brugt 4.500 kroner på 2 dage? Vent. Har din far sagt et eneste ord til dig indtil i de 2 dage? Intet. Han har bare ladet mig køre mine ting. Men er det, hvad rejsen kostede, eller Nej. du har brugt? Hvad jeg har brugt i de 2 dage? Jeg har brugt 4.500 i de 2 dage. Har du det godt? Er dit kort blevet stjålet? Nej. Hvorfor har du brugt 4.500 kroner? Nej, men så min 9. klasse på 2 dage, det er jo sygt økonomi. Det er også skørt. Hvad købte du, bro? Det er også skørt. Jeg kan ikke engang huske det, bror. Nej, Jeg var i Primark, bror. Men var det dine penge, eller din fars? Det var min fars penge. Nej, det er derfor.